Op med halen! Ja, det er ikke nogen generet søko. Det her, det er vores søko-bassin. Her sidder jeg, kære. Fantastisk. Hvis I har lyst til at prøve at håndfodre dem. Det er lidt tilbageholden. Det er som dig, Morten. Ej, hvor den søde på hovederne. Ej, den er god! Din luft. Pas nu på, du ikke falder. Giv dem noget... Du giver dem bare, så tager jeg billede. Okay. Her. Der er et stykke telefonis. Her. Ej, hvor er I søde! Kom her, lille søko! Ja! Kan du komme op her? Ja! Jeg er bare lidt vodten om den er i. Nej, Og ikke for hurtigt, Jumbo, ja, det bliver den generet. Ja, det der, det er ikke nogen generet søko. Op med halen! Du offer dig for kun. Det er den bedste idé, vi har fået hele dagen, det her. Hvis du vil se mere til veninderne og vores tur rundt i Danmark, så klik dig ind på DRTV lige her, hvor du blandt andet kan finde ud af, hvad spiser en søko egentlig? Ja.